Morgen alle sammen, og velkommen til Wilburs Velo podcast, som det jo kommer til at hedde. Og som nogen måske nok ved, så er jeg kæmpe fan af Østrig, og rejser derned stort set hvert år. Og igen, i 2024 var jeg dernede, 2023 var jeg også dernede. Begge de 2 år har jeg rejst med en gut, der hedder Hans. Og Hans og mig er ret vilde med Innsbruck Bikepark. Vi er ret vilde med flowet dernede, og alt det egentlig kan. Men i 2023 opdagede vi noget, som vi begge to fandt ret fascinerende og ret fedt at køre. Og det er sådan nogle helt naturtrails højt over. Den fandt vi simpelthen i Fis. I området, der hedder Safaus Fis Ladis. Jeg har lige min iPad med, for at kan finde de rigtige lifte og så videre. Udover det, så kan man sige en lille fortælling om turen til Fis. Lidt videoer på sporene. Bare ganske kort. Hvor det her det er introen. Så kommer der et midterstykke. Og så kommer der ligesom, en afslutning på videoen. Så i første omgang, intro, Fis. Et Safaus Fis Ladis, som det så smukt hedder området. Det er 3 byer, som egentlig er connected med trails. Nok mest kendt fra ski, fordi der er de lidt bedre connected, fordi at man ikke skal køre på trailsene for at komme dertil, og en masse brede stier. Men det vi første år gjorde, det var at køre til Safaus Fis Ladis, og så køre i bikeparken der. Det var faktisk ikke lige mig og Hans, den her bikepark, så vi havde hørt om det her med, at man kunne tage en lift helt op til toppen, og så køre nogle naturtrails. Så det vil vi gerne prøve. Og nu skal jeg lige læse op, hvad den lift hedder. Den hedder Schönjochbahn, som vil jeg udtale. Schönjochbahn. Det er liften, der går helt til toppen. Og deroppe fra kan man så vælge at køre til venstre eller til højre ned ad sporet. Det første år, der kører vi til venstre. I år igen, der starter vi med at køre til venstre, hvor vi kommer ned, halvvejs ned af nedkørslen, fordi at man skal lige tage en lift et stykke op for at komme tilbage til Fis igen. Og når man sådan ligesom har kørt over, så kommer man ned, og så skal man tage Sunliner liften for lige at komme et stykke op igen, og så skal man lige, så ender man nede ved liften igen, og så kan man jo tage en tur mere på den højre side. Men først, her er lige nogle clips fra den venstre side, altså riders left, når du kommer op med Schönjochbahn og drejer til venstre. Let's go. Så derovre blev det til.
Så fik I set de første klip, altså den første halvdel i ganske kort. Det skal opleves. Vanvittig udsigt, der er der. Det er vildt at køre i bjergene. Det er lidt noget andet end Harzen. Så kør og nyd udsigten, men man skal også lige passe lidt på, for sporene er lidt mere tekniske, end de måske er til at se ud i videoerne. Der er lige et par steder med lidt store løse sten, så tungen i munden, og så er det sådan set forholdsvis simpelt. Holde sit eget tempo. Så man kunne se i en af klippene her, lige inden man kommer ned til, at man faktisk skal tage den her Sunliner lift op for at komme længere tilbage, så møder man en stor bjergsø, hvor der er super mange besøgende. Det er et godt område, hvis man har børn, vil jeg sige, at tage en dag derhen. Man kan læse børnene og konen eller faderen af ved søen og lade dem hygge sig der. Men jeg vil sige, derfra, lige præcis for den lift og så ned, der gjorde vi noget, som vi ikke gjorde året før, altså noget i 24, som vi ikke gjorde i 23. Det var faktisk, at vi gik på et grønt trail, der var sindssygt langt. Altså absurd langt. Det er det sidste trail, man kan se, som ligner mere sådan noget flow fra Silkeborgs Vesterskov, altså Danmarks længste, end det ligner noget som helst andet. Måske endda altså endnu mere poleret end det. Men det var egentlig en ret sjov oplevelse at køre den her grønne linje, som vi lidt tilfældigt endte på. Det er helt sikkert noget, hvor man kan tage børnene med ned og smide dem på, uden at man overhovedet skal være nervøs. Det var et super simpelt trail. Og ja, jeg fik i hvert fald lavet mange Scandiflex på det, fordi jeg synes, at stort set samtlige sving, de lagde op til, at man skulle lave Scandis. Men det var venstre side i FIS. Og FIS, som sagt, det ligger cirka en time og cirka halvanden time fra Innsbruck af, hvor jeg har til vane at bo i Mutters, og fra Mutters af, der er der 150 højdemeter til Innsbruck Bike Park, som jeg elsker at køre i. Og ellers så er det sådan cirka halvanden time til 2 timer til det hele i Østrig. Så et godt sted at bo, og så har man jo Innsbruck by at gå ned i. Men nu til højre side. Højre side er en del mere teknisk, når det kommer til stykket. Den eneste lidt kedelige ting ved den højre side, det var egentlig, at den slutter i en bred sti, man ruller ned af. Men så heldigvis, så havde jeg jo mit kamera med på hele den her tur, både på venstre og højre side. Så jeg fik skudt nogle fantastiske billeder, fordi man ruller ned af en vej, egentlig ned i en by. Og ja, Østrig kan virkelig et eller andet, når det kommer til det. Men her kommer lige nogle køreklip fra den højre side af bjerget. Igen, vi har taget den store lift op, og så bare i stedet for at dreje til venstre som før, så drejer vi til højre. Enjoy!
jeg tager den herinde. Åh, fedt. Kig op. Wow. Vi kan godt nok, den her var lidt svær. Stakkels modbreaker. Det var godt, der var et catch dernede. Som man kan se, så er det meget naturlige trails, og man starter i det helt åbne, og så ender man nede i skovstykker, hvor rødder er en fast del, og det bliver lidt mere teknisk. Der er i hvert fald lige et tidspunkt, hvor jeg får et dobbelt valg af linjer, hvor jeg satte yderst pris på, at vi ramte lige præcis de her spor i tørvejr, fordi at der var enten rødder, eller flere rødder, eller rigtig, rigtig mange rødder, der pegede alle mulige dårlige retninger, som kunne have givet et styrt. Men sådan er det. Igen, Hans og jeg, vi kørte faktisk det hele blindt, forstået på den måde, ja, vi har kørt venstre side før, men der er faktisk lavet en del om fra det første år, altså 23 til 24, mest fordi de har repareret en masse ting på grund af regn og skyllerender og så videre. Den højre side, som du lige har set, den har vi faktisk aldrig kørt før, så ja, vi kører slow and steady for at være sikre på, at vi ikke kommer til skade på sådan en tur her, fordi det ville være det værste overhovedet. Så er der jo ikke flere, der kører. Men der er nogle ret fede spor i FIS, og er 100% anbefalelsesværdige at tage til den her bikepark, hvis man er i Østrig. Om man er taget til Innsbruck, eller man er taget til Saalbach, eller hvor man er taget hen. Kør derover, prøv at køre nogle naturtrails. Det er noget helt andet end det her klassiske bikepark, noget med de store hop og flowy trails. Det her, det er bare at pege cyklen nedad, holde ved, og så tro på, at der er ikke nogen, der har lagt for store sten ud på sporet, som man skal bakse med. Det oplevede vi i hvert fald, at der indimellem bare lå en sten midt i det hele, som jeg er gået løs. Så konklusion, eller hvad vi skal kalde det, tag til FIS, prøv de her naturtrails. Det er 100% noget, hvor du også kan tage din familie med og køre, hvis du har børn, der cykler lidt, tag dem med på det grønne trail, der er over i Safavs-siden. Og ellers så kan man altid læse familien af op på den her virkelig smukke bjergsø, hvor der var restaurant og is og vandland og hvad der ellers var derovre. Virkelig fedt område, 100% anbefalelsesværdigt. Lille ting, det er, at der er en stor parkeringsplads lige nede i bunden af bikeparken, og der ligger en restaurant i bunden af bikeparken. Super burger. Og sidst men ikke mindst, husk at betale for at parkere dernede, ellers så kan de godt blive ekstra grumpy, og jeg vil sige sådan, det du giver for at parkere i forhold til bøden,
Bare betale for parkeringen. Det er langt det smarteste. Så ja, kan I have en fantastisk tur på sporet derude. Vi ses.